det der med at prøve at mærke kroppen, så er det fordi kroppen, den spejler altid meget, meget fint, hvad det er for nogle følelser, vi har gang i. Det kan godt være, at man har brug for hjælp til at oversætte, hvad er det, min krop siger, men man kan altid regne med, at det er sådan meget, meget tydeligt spejl, og kroppen, den lyver aldrig. Så det er ikke sådan, at kroppen finder på et eller andet for at drille os, eller genere os, eller sådan lidt grebet ud af det blå. Jeg har i mange år været sådan meget irriteret på min krop. Jeg synes, det var sådan et belastende vedhæng, der hele tiden kom op med alt muligt, jeg skulle tage mig af, og som bremsede mig i det, jeg ville. Så det er ikke så mange år siden, at jeg forstod på sådan en meget dyb plan, at kroppens celler er altid med os. Så kroppen gør aldrig noget for at genere os. Den vil egentlig altid, søge balance og helhed. Så når kroppen kommer op med en influenza, eller en migræne, eller et brækket ben, eller hvad det nu er, så er det ligesom for at fortælle os, at vi er på afveje på et eller andet. Det kan være nogle behov, der er overhørt, eller et eller andet dysfunktionelt, vi har gang i. Så kroppen sådan ringer os op med sådan, hey, der er noget, du skal justere. Og hvis vi så på et tidspunkt finder os selv med de der store kropslige udfordringer, så kan vi egentlig godt spole tilbage og se, at kroppen har faktisk prøvet at ringe os op med en lille hovedpine eller et eller andet, men det kan man jo sådan prøve at dulme på forskellige vis. Så det er meget smukt, at vi har altid denne her loyale ven i kroppen, der viser os, hvordan står det til. Og det er sådan, at det der med følelserne, det kommer vi til at snakke rigtig meget om, fordi følelserne er egentlig sådan den direkte linje til sjælen. Så vores sjæl kommunikerer til os via følelserne. Og derfor er det rigtig smart at lytte til de der følelser, fordi det er på den måde, vi sådan kan finde ud af, hvad er det egentlig, der rører sig i mig? Hvad er det egentlig, jeg har lyst til? Hvad vil gøre mig glad? Hvad vil sådan få mig til at blive mere hel? Og det er jo ikke fordi, at vi ikke skal bruge den der kraniehjerne, men den er bare sådan en meget, meget lille del af vores intelligens. Vi har følelserne, vi har hjertet, vi har maven. Der er intelligens i alle cellerne. Og hvis man tænker på, nu kan jeg ikke lige de der tal, men i forhold til hvor mange billioner celler vi har i kroppen, så er det jo en forsvindende lille del af dem, som er oppe i hjernen. Så det er rigtig smart at begynde at interessere sig for, hvad foregår der i den der krop? Og prøve sådan at finde ud af, hvad er det, min krop fortæller mig? Og hvis det er svært, så kan man jo spørge om hjælp til det.